Undervandsstien her ved Middelfart er et rigtig godt sted at få oplevelser om natten ude under vandet. Undervandsstien, det er sådan et forholdsvis afgrænset område her, hvor hvor der er nogle poster, man skal svømme rundt og finde. Der er sådan nogle undervandsskilte, hvor man kan læse om dyrelivet. Lige herude, der har vi lige haft 2 sæler. Der ligger en sæl herude nu, der lige stikker hovedet op. På undervandsstien her, der bliver man faktisk modtaget ved den første post af en sæl, hvor en lokal kunstner har lavet sådan en sæl. Man både må klappe og fodre her, modsat de vilde sæler her. Og så kan man læse om, hvad sælerne spiser, og hvordan de gemmer sig herude. Så er der nogle andre poster herhen af, og undervandsstien slutter af med et vrag, som man kan svømme rundt omkring. Så rigtig mange gode oplevelser, men oplevelsen er helt speciel om natten. Vi ser rigtig mange fisk. Om natten er det især torsk, der smutter rundt. Men pludselig får vi øje på en større havørn, der kommer glidende ind fra højre. Det er som om, den er lidt interesseret i, hvad vi svømmer og laver. Men når vi kommer for tæt på med vores dykkerlygter, går den ned mellem tangen og gemmer sig. Vi svømmer et stykke videre og får øje på en goble op i vandet. Det er ribbegoblen. Den er rigtig flot og reflekterer lyset på vores lommelygter. En af dykkerne svømmer et stykke fra mig og signalerer med lygten, at jeg skal være opmærksom på noget. Det er havørnen, der er vendt tilbage, og den følger os i næste time. Undervandsstien, det er sjovt, og det er lærerige oplevelser.